Velkommen til Skagen Kontiki på 3 minutter. Afkastene i september var positiv, og vækstlandene steg 4,3 procent. Som i august var afkastene meget spredt mellem de enkelte lande i vækstlandene. Den store taber i år, Brasilien, var i september det land, der gav det højeste positiv afkast. Kontiki steg i september måned med 3,9 procent. Det var dog ikke helt nok til at slå vækstmarkedindekset, der steg med 4,3 procent. Contiki ligger dog stadig 7 procent foran referenceindekset i 2013. Det var vores russiske konglomerat Sistema, der blev den største positive bidragsyder i september, fuldt op af en gammel kending, nemlig koreanske Hyundai Motors, der stadig er vores største position i Skagen -Kontigi. Vores tyrkiske konglomerat Sabanci var den tredje største bidragsyder. Hollandske OCI blev hårdt ramt af opkøbet af det smodeselskab Ægyptiske og Rascom Construction, da der fortsat er stor uro i Ægypten. En anden negativ bidragsyder var sidste måneds vinder, Samsung Electronics, der også faldt tilbage. Vi har solgt os helt ud af den kinesiske producent af papirprodukter til personlig pleje, Vinda International, efter et bud på selskabet fra svenske SCA med en budpræmie på 38 procent. Vi fortsatte vores opkøb i brasilianske Mafrik. Mafrik er verdens fjerde største producent af kød. Tidligere var virksomheden stærkt forgældet og derfor upopulær. Men med frasal af deres svine- og fjerkræproduktion er balancen nu styrket. Den østrigske bank Raffeisen, som vi også tilføjede i Skagen i august, er vi fortsat med at købe op i. Banken er attraktivt prisfastsat, og vi forventer bedringer i den europæiske økonomi. September var en stærk måned for vækstlandene med stigninger på 4,3 det er da væsentligt bedre end stigningerne på de globale markeder, der steg 2,6 procent. I år er differencen dog væsentlig, da de globale markeder er steget 18 mere end vækstmarkederne. Contigi er stadig 7 procent foran referenceindekset og dermed mange af sine konkurrenter. Vi ser stadig gode muligheder i vækstlandene for den investor, der kan tåle udsving på kort sigt. Ønsker du at vide mere om selskaberne i Contigi, og prisfastsættelsen i vækstmarkederne kan du finde vores statusrapport på hjemmesiden. På gensyn om en måned.